der Stefan der. Hej, jeg er Bas. Det minder mig om. Gytte! Jeg har 6 iron. Fanden din killing. Kom væk! Okay, vi er stoppet. Hallo? Hallo, vi mangler en seng. Jamen, jeg kunne kun skaffe til 2. Det er min. Ud og hent. Lad så være. Hallo, jeg har kun et liv. Så gå ud og hente. Så gå ud og hente ud. Jeg er ligeglad. Jeg har kun et liv. Ud og hente ud. Jeg har kun et liv. Au. Ud og hente. Jeg har kun et liv. Okay, ikke mere. Ud og hente ud så for helvede. Ej, gider. Hvorfor er der nogen, der ringer til mig hele tiden? Ej, lad nu være. Hallo, jeg dør snart. Du var hele tiden nede for dit liv. Hvad tror du med mig? Jeg har 3 helt kød tilbage. Jeg skal lige have et sværd. Hvad? Jeg laver lige et sværd. Et svar? Sværd. Nå. Jeg tog det. Hvem var det skød jeg noppet? Nam. Fanden killing, mand. Hvad fanden har jeg gjort? Hvad har jeg gjort din mormor? Okay, Karen, du må klare dig selv. Nå, okay, her er noget kød. Du er da også bare umulig. Jamen, jeg er ikke... min mand er ikke sulten nu. Nu må de kraftedeme fikse det, hvor. Nu må de fandme. Ja, jeg bliver også til noget. Ja, så skriver han så lige efter, de har ringet. Så. OK. Det var fordi, det er en af dem der... Så er det sådan en, der vil snakke med mig. Ej, virkelig? Han lagde på med det samme, men bare med. Det kan jeg også tit, så ringer jeg til mig, og så lægger jeg på, bare fordi de skal se, at jeg har ringet. Og så spørger man bagefter, hvorfor de ikke tog den. Hold kæft, det kedler her, mand. Det er okay, der er en zombie. Nu er jeg sikker på, at der er zombie, for jeg har lige set en. Ja, jeg har set mange. Jeg har lige set et skeleton. Creeper, jeg er nede og kramme. Prøv lige at holde mine ting. Jeg skal ned og kramme den der creeper der. Du skal kraftedeme ikke kramme nogen. Hallo, jeg tror din server skal køre 24/7, fordi du må ikke stoppe den mere. Jo, jeg må godt stoppe den, lige når jeg er næst. Nej, så skal du huske at save den her gang. Ja, sagtens. Det kan jeg godt, men jeg skal bare sige, at jeg save måske. Creeper! Jeg skal... Oh shit! Jeg vil bare komme med creeperen. Ej, nu den anden end var creeper. Creeper! Det var ikke inde i huset tilfældigvis, vel? Okay, hvorfor skal der være en creeper lige her? Ja, jeg var nede og krammer. Hvordan er det egentlig, man laver de creeper nu? Vi er i gang igen. Jeg er død 2 gange. Det betyder, at jeg har fået dobbelt kill 2 gange, mand. Men vi er stadig i gang igen. Snakker du til os? Ja. Jeg gik lige før. Det var det bedste skat. Fuck! Jeg er til en creeper, der skubber mig. Jeg døde en creeper. Eller hvorfor går du ikke bare herned? Det er hurtigt. Hvorfor gik du ikke bare herned? Hallo, vi ikke være med til at lave et mål. Vi skal lave, hvad nu det hedder. Vi skal skaffe 2.000, hvad nu det hedder, stykker. Vi skal skaffe 2.000 stykker, hvad hedder det? Stone bricks. Så skal vi bygge en eller anden bygning ud af det. Vi skal nå det ind i en eller anden episode. Vil I være med på det? Jeg kom før dig. Hvad? Jeg kom før dig. Men vil I være med til det? Jamen det var fordi jeg lige var i gang med at nakke et skeleton. Vil I være med til det, vi skal skaffe så meget stone brick? Ja, det er nemt nok at få stone bricks. Så skaffe lige Nej, vi skal ikke have 2.000 stone bricks. Jeg kommer til at være ved ovnen hele dagen lang, mand. Nemlig. Nej, så skal vi jo bare have lavet. Så skal vi jo bare have 4 ovne. Så går det ikke så lang tid. Eller... Ja, vi skal nok have 20 ovne, og så skal jeg nok have... Og så skal vi have en spand lava i. Ja. Eller 30 spand. Hvorfor have lava i ovnen? Ja, når du putter sådan en i en gang, så kan du tage et eller andet antal stacks. Det er helt vildt meget, den kan tage.
Du har allerede Iron Pickaxe. Ja, ved du, hvor meget iron vi har? Nej. Nej, hjælp mig. Creeper. Oh shit, Jeg det er laver creeper på også højt en. med. Og vi har Ja, 25 nogen der vil igen. hjælpe mig. Mm. Nej. Jeg har lige Hallo. fået 10 igen. Oh shit. Jeg har fundet på, at vi skal bruge noget hjælp her. Nej. Okay. Sådan der. Nu laver jeg mig et iron sword, og så går jeg ud og finder diamonds. Ude i skoven og knipper piler. Eller hvem er det, der render rundt med ting hele tiden? Der er en, der har taget iron med. Åh, det var mig. Ups. Kan jeg så ikke nu? Hold nu op med det pis. Nå, Bettina, jeg sover hele dagen lang. Hele dagen lang. Hele dagen lang. Gør du? Nu skal jeg lige prøve at se om det. Jeg prøver lige at se om det hjælper at sove. Så nu går jeg ned og kommer en creeper. Oh my god, der er mange creepers dernede. Ja, og det er den vej, vi kommer ned. Jeg vil nok tage alt mit armor af. Eller alle mine ting af, som du ikke skal bruge. Oh shit. Kramme. Au. Jeg reddede dig. Ja, nu jeg skal ned og kramme dem igen, så... Bettina! Skal jeg redde dig, Bettina? Bettina, jeg redder dig. Bettina, tag det der, hvad det hedder, guld, der er dernede. Nej, jeg er på vej ned og finde diamonds. Jeg holder mig væk fra creeperne. Jamen, jeg har reddet creeperen. Hvorfor fanden er der lige sådan noget? Jeg vil logge ind ud. Det her, det er meget mystisk. Tror du ikke bare, det kan være en af de der... Det er der... Jeg går ned og krammer. Jeg går ned og krammer 2 creeper mere. Kramme. For helvede. Der er kamp hernede, mand. Der er kamp i vores hus. For helvede. Op. Eller ved I, hvordan vi skal komme op? Jeg ved bare... Ja, prøv at springe. Hop op. Eller, man kan godt komme op. Jeg er nede ved en kæmpe lavapøl. Eller er der en, der kan give mig nogle sticks? Nej. Nej, for jeg har også noget min. Åh, du skreg. Et lapis. Ikke skrige så meget. Jeg skriger næsten ikke. Du skriger hele vildt. Au, for session. Ikke igen. Hey, jeg overlever. Kom så, that's a creeper ting, et skelet. Jeg bruger redstone. Hey, counter kan vi lige i nærheden af hinanden. For helvede i. Ja, Det var hver gang jeg verdens- smadrer en blok, så kommer den igen. De laver asiater mine, mand. Ja, så er det fordi, du underspåret. Så giv mig en pickaxe. For helvede. Der. Jamen, det var bare redstone. Så. Jeg bruger Det var redstone, siger du. redstone som lys. Jeg slår det ikke i stykker. Jeg har fundet diamond. Har du? Ja. Au. Det har jeg. Helvede. Hey, ikke hug det. jeg Har har du fået iron lava. pickaxe med? Jeg fandt lava. Men det er under spawn. Er det? Hold mig, jeg vil lige, ellers skal vi have herovre. Åh, Jamen, det er lige der, han er lavet. Okay, ja. Nej, jeg ryger lava ind. Nej, lort. hvorfor begynder jeg ikke at sove egentlig? Hvad hedder det? Hvorfor skal der ligge diamond under lavaen? Nej, under spawn. Aner det ikke. Og der ligger også guld. Der er også 2 skeletons. For helvede, den skeleton hacker, mand. Fede hacker. Skal jeg få en nemmere måde at komme ned på? Det er ikke en god Jeg måde at bliver komme ned på. hernede, indtil der kommer jeg. Nå, men Tak, det er jo egentlig kun... skeleton. Gylde, det er kun dig, der kan hugge det hernede. Gylde, giv lige også op, fordi ellers er det snyd. Nej, jeg skal nok gå ned og hugge dem. Nej, my også op. Nej, please, giv os op. Fordi ellers skal vi kalde på dig hver eneste gang, og du må ikke teleportere dig.
Jeg vil ikke teleportere mig. Jeg vil aldrig teleportere mig. Aldrig i liv. Hold kæft, der er meget lava. Så giv os op. Hallo, giv os op. Hallo op os lige. Fuck, jeg prøver lige at slappe af. Jeg skulle dø. Slap nu af. Ja, jeg døde 40 gange, mand. Tak. Så skal der ind og hugge os noget diamond. Hjælp mig. Tak. Diamond? Vi fikser lige alt det her vand her. Det er fucking irriterende. Okay, vi tjekker lige andet lava herunder. Godt. Nej. Det der, det fucker du bare af med. Sådan der, jeg har det. Måske jeg lige redde mig. Sådan der. Sådan der, jeg har det. Nu er jeg den vigtigste person i hele spillet. Jeg kan ikke lide det der. Wow. Jeg er ved at falde i. Jeg counter, vil du ikke have de her to? Nej, du får, Havde du lige... du får ikke det diamant. Havde du minet diamantene? Nej, det er mig. Ja. Jeg skulle lige til at give ham den. Jeg skulle lige til at give ham den, men det var godt, jeg ikke. Er der en, der måske vil bestille en taxa? Ting. Jeg har bestilt den. Det var dejligt. Jeg ved ikke, om den kommer. Oh, fuck. Men for eksempel der, hvor nej, ikke noget, det fortæller jeg lige, når vi ikke filmer. Okay, vi skal have det der diamond op. Jeg har fået diamond. Nu skal jeg bare lige finde en vej op. Ja, det er det, jeg siger. Okay, jeg tror godt, jeg kender vejen op, så... Hvor er I henne? Nej, jeg er i gang. Jeg er helt oppe i toppen af det her river ting. Godt. Hvad er det? Er det en vej, jeg kan se? Hey, Bettina! Ja. Bliv lige der. Oh fuck, zombierne dræber mig. Spawne op. Det er Bettina. Og så til venstre, hvis nok. Det er... Okay, de er i sikkerhed nu. Okay. Diamanterne. Udover hvis der er en anden creeper, der kommer. Jeg har Hallo, dem. hvem har dem? Jeg har dem. Okay. Jeg er på vej ned på diamond-niveauet. Hvad niveau er Jeg diamond? plejer at finde den på 12, men jeg ved ikke, om det er det. Lige nu der er stokt. Så må jeg lige lave mit trick. Wow, fuck. Hvorfor sætter jeg ikke af spawn i ved sengen? Jeg har sat en spawn. Man sover i sengen. Ja, nu er det ikke nat, så kan vi jo ikke. Nå, det gør jeg, mens det var nat. Så må jeg vente til næste nat. Jamen, det tager heller ikke lang tid at løbe ned i minen. Nej, den er lige ved siden af. Det går bare dobbelt så hurtigt, når man sover. Det går bare 1000 millioner gange hurtigere, når man... Ja, der kommer. Gør det på den her måde. Sådan, nu kan den også ikke komme ind. Det skal der. Der var en creeper. Festusmangel. Der var en enderman. Enderman ved huset. Festusmangel. Og enderman ved huset. Jeg dør nu. Jeg sørger for at lade være med at kigge på dem. Okay, jeg lå være med at kigge på endermændene.
vi skal bruge diamonden på... Ja, på... At lave... Et exchangement. Ting. Hallo, hvem er det, der render med alle vores sticks? Nå, jeg havde lige fået diamonds. Diamondsene var lige ved lavaen. 2 diamonds. Jeg vidste godt, der var lava der, men jeg troede, jeg kunne nå at få dem og så løbe, men det kunne jeg ikke. Jamen, ellers må du have nogle blocks med dig. Det havde jeg også. Men jeg kunne ikke nå at sætte det. Jeg tager Men altid jeg havde blocks også med blocks mig, med. når jeg skal. Ja. Men det var fordi, jeg havde 2 liv. Nu dør jeg igen, jeg har den. Hallo, vi klipper lige fra, når jeg dør, ikke? Fint. Filmer du det nu? Tror ikke, jeg skal stoppe med at filme, eller? Jo.